Nunattai ma aarisakkanik ulikkaarpoq taakulu. Peqqinnartumik nerisissiaqasinnaavatit mamaqunartumullugit. Aarisarnikuut, aarisakkanik nerisissiornikuut. Imma qanalunngilat aarisakkat peqqinnarlutilluk mamaqqut aama. Pitsaassasoq sapaati pakunneranut arlaleriarlutit aarisigartartarut. Kisianni soormaanaayuna aarisagaq ilinnut timinnullu taama iluaqutaatigisoq. Aarisakkat inuusitissanik pingaarutilinnik peqqinnerulersitisarpunik ulikkaarput. Aarisagaq vitaminimik aamik akoqarpoq isigisinnaassusernut iluaqutaasumik. Omega 3 fettsyra ummammut aamma aap kaaviiyaarneranut iluaqutaallunilu aap naqitsineranik appartitsisarpoq. Aamma omega 3 fettsyra eqqassarluarsinnaalersitisarpoq. Aarisagaq D-vitaminimik saaninnik ningulerulersitsillunilu nukkatsitsisartumik timillu nappaamut aliusitsissaanik pitsaanerulersitsisartumik aamma akoqarpoq. Aarisakkat qaleruallillu mineraalinik yuuinik siliinimillu torluup saani qinersinut taamaattumillu uusisarninnut pingaaruteqartunik akoqarpoq. Nerisaqarnermut timigissarnermullu siunnersuusoqatigiit nerisaqarnermut qulinik innersuusiorput. Nerisaqarnermut innersuusitit ilaat tassaaput aarisagartukulasarit aarisagaq mamammat peqqinnerluinnerlunilu. Qaliussaagut imalun kigutilik ilqantaasarpiu qeer kigutilik qeeraama siliorniartisinuna nammin pastariussu qeer qeera sputsoriarlu siassu qonsaadiga bissengana alisha ilmamorinerpaassorliwa Poisi. Anit sen ellu mama gen paali. Asigenit. Illim aali sa qaya qata sa. Suna pisarini ko yo. Ah. Sagol sagol. Illam aali sa qaya qata sa. Suna il aali sa mama gen paali. Imma am sa. Imma allartinnariarutta pasta qanorun sananiarpiu. Tassa pasta ana qayuusappuna. Una ukkuariarulu. Una. Imma pantaqiusavati. Isenga na nammi pastaliarparpustaava. Ya ilam. Tamma. Yeringinnermi erhortoqqaartuannarit. Kekkikkuit quyartoruit uumasuutillunnit attorukku. Taava eqqaamassavat erhortoqqissangavit. Yefimmik toorsuutitsinissat pingaaruteqarpoq aamma igaassat immikkoortissavatit assersuutingalugu aalisakkat ooqanngitsut naatitanut
akuliyutissangilatit aalisakkat partiariaqaleriaannaapput taamaattumik aalisakkat sapingisamik nutaayunissaat atornerarnissaasalu tungaanut nillataartumiinnissaat pingaaguteqarpu قرق أناكيتس ماينور قرقت السجين تد أصلي يبوت داكوا إيدات كيوت ديوق ما مقتومك نغز السيارين قط تق تق كيوق توق سنعيو ستق ميدا كوداكتو نيدو إلي زلناتي غدو سيو سنرو سكوت قرقب أميا بيري أخلو تاسكينوت أني ناسي بنتلو السيجي سانولو قاري قدسيو نقط تق بق أميا إمامي ميدا كوداتوت دوني نقط تق بق قرق نكتونك أسلغو قرقبوك أما روغاساتونك سيخو قرقبوك أمي دارناكتون إسلو كيغو تقرلوني قا كيغو تيتتكو تداري أكيد أسا كيغو السوي نغي ساقاي أوي اللوت أساقي أخسويت سيو تقلو كيغو سوامين إسلو قرقراق تقلويت نروني ديو قرقب كيغو تيني أكيو التماسة تانسطاقاي إذا أوسون قرقمك بسقاويت إنوستيت سيانيغي السفاتيت قرقب بسغن قرقر وخلوني أميت سميك الوخلوني دو إقامني تد سوط تماسة كيري أخسن ناسق باي ميترينيك فمهنونيك سسهنونيك إتتيجي سمي مغسلومي ما واغتومي إما اللوني نقاني سيوغاليمي أوما سقبوك أمغتنق تيغلو كان يخلوني التخلوني قرقب نونتا كوية داتونا أفنمت كموت وبرنافك كان يمسلو تسيدق تكيسويت نايوك تقباي قرق نيني تكني أقوم مرسلينيك كيدي ساتيني دونيت سنياتيكوت بيساتوت بيساغي نقاق تقبوك قرق آدي ساقعوك أقصو قراق تغوي السواق وميكا تخي فتسيورينيك أكو قصوك توق بيناق توميك مينراليميك يوريميك سيديني ميسلو وليك كاقبوك أسوطلو فيتامين إيميك أكو قصوك لوني Nå, så må vi slippe på det. Det er skrædder, skrædder, gik ud til det. Anna. Anna, er det pidder af os? Anna. Lige gør hun så derovre, der er noget til det her. Nå, så er ni i dag med dig præsakken nok. Ja, så er ni med dig præsakken. Skrædder. Er mere i sunde ud om. Er det så galt for det? Ah. Det siger... Også der er stort sunde til. Der er det så, at der nu er... Og når til der... Er det så kan jeg rigtig ikke mit godt nok besøgter du. Og der er jeg nok sådan noget sådan... Når til der nu i sunde... Man kunne ikke at du kunne bare tage os der, der kunne lukke dig. Men bare sådan noget til sådan noget sådan. Jeg har ikke lagt det. Man lige. Det er sådan, man lige er det køkket. Åh, ja. Okay.
Ja, det er så godt. Og nu er jeg meget godt. Eller? Der var, du går rask. Fjøbberne, så kommer du til. Du kunne have så rette nu, at du kan gå. At du kan gå. Der var jo. Velkommen. Tak skal du have. Var det fint her? Ja. Kan du fortælle lidt, hvad din afdeling laver her? Jamen altså, vi arbejder med fisk og skaldyr her hos os, hvor vi overvåger, hvor mange af dem, der er derude, hvor sunde bestanden er, og hvor mange fisk der er, hvor meget man kan fiske. Okay. Hvor mange fisk er der? Hvor mange forskellige arter er der? Altså, i Grønland er der ret mange forskellige arter. Der er ca. 270 forskellige fiskearter rundt omkring Grønland. Hold da op. Spiser man dem alle sammen? Nej, det gør man ikke. Det er en meget lille andel af dem, man spiser. Mange af dem, det er sådan, der lever meget, meget dybt nede og meget små. Meget grimme. Ja, måske meget grimme, også er der nogen, der vil mene. Men der er flere arter, man spiser, såsom torsk og rødfisk og hættefisk. Så der er en del kommercielle arter i Grønland, ja. Fedt. Hvordan, altså, når så I skal tælle de her fisk, hvordan tæller I så nogen? Jamen altså, vi gør det på flere forskellige måder, men altså, en af de vigtigste måder, vi tæller fisk på, det er ved, at vi har et undersøgelsesskib, hvor vi laver trålslæb hen ad bunden. Okay. Og så tæller vi alt, hvad der er i fangsten. Hvor mange torsk er der, hvor mange rødfisk er der, og hvor lange er det? Er det hand eller hund? Og det gør vi så hvert år. Og så får vi ligesom nogle tal, vi kan sammenligne år imellem, om der bliver flere fisk derude, om der bliver færre fisk, og om de bliver større, eller de bliver mindre, eller hvordan bestandene har det. Okay, så det står 1, 2, nej. Ja, men det er sådan set, det er det, vi gør, sådan set. For at være helt sikre på, at vi får det hele med. Nu fortalte du jo lige, at der er 270 forskellige fisk. Undersøger I dem alle sammen? Nej, vi undersøger ikke dem alle sammen lige meget. Det er klart, de kommercielle arter, såsom torsk og rødfisk og hellefisk, der tager vi rigtig mange biologiske data fra det enkelte fisk, hvor vi både tager ørestenene, og vi skærer dem op og måler, hvor meget leveren vejer og sådan. Sådan, så vi ligesom kan få et så nuanceret billede som muligt af, hvor godt de pågældende arter har det. Så er der rigtig mange, som der ikke rigtig har nogen værdi, og som er ret små. Dem registrerer vi, at de er der, måler, hvor meget de vejer, og så skriver vi det ind i en database, og så bruger vi ikke den information sådan vildt meget yderligere. Men altså det her med, at vi skærer fiskene op og kigger. Altså vi har en fisk liggende herinde, en ret stor havkat, som vi kan gå ind og skære lidt i, hvis I er interesseret i det. Meget gerne. Den her vej. Hold da op, den er stor. Ja. Det her det er en plettet havkat, som vi fangede herude i Nufjorden for et par uger siden. Er det sådan en normal størrelse havkat? Ja, det er sådan rimelig normal. Den her den vejer 11 kilo cirka. Hold da op. De kan blive meget større. Mm. Altså, de kan blive helt op til 30 kilo, den her art. Men de er ikke så almindelige, det er klart. Men den her størrelse er sådan rimelig normal, vil jeg sige. Det er da også noget af en fætter. Ja, det er en stor fisk, det her. Hvor mange findes der? Eller hvor mange? Altså, det er faktisk meget interessant. Altså, i Canada, der bliver det plettet havkat betragtet som en truet fisk. Og den er beskyttet. Så man må ikke fange den? I Canada. Okay. Men i Grønland er der faktisk ret mange af dem. Og vi kan se i vores undersøgelser, som der går mange år tilbage, at omkring siden 2001, der er bestanden voksende, og der kommer flere og flere plettede havkat. Og det hænger sammen med, at man satte trålreste på rejetrålene, sådan så man fik sorteret alle de store fisk fra, som der gik i rejetrålene. Nå. Og det har den plettede havkatbestand altså haft det rigtig, rigtig godt af. Så der kan vi se, siden 2001 og frem til nu, der er det en støt voksende bestand, vi har. Nå, det er så godt. Så der er mange af dem her i Grønland. Ja, det er rigtig godt. Ja. Den er bare ikke til køn. Nej, den har et meget karakteristisk udseende, må man sige. Og det er jo altså, når man fanger dem, og nu er den her jo død, men altså, havde den været i live, jamen altså, så ville vi
vi ved, altså man kan nærmest se, hvor sur den ser ud, når den, når den bliver fanget. Ikke? Den ligger med åben mund og er klar til at bide fra sig. Ja. Og man skal altså ikke stikke hænderne ind i dem, for de kan bide utrolig hårdt. De spiser rigtig meget krabstyr, søpindsvin og krabber og sådan noget. De kan også sagtens spise fisk, men da, hoveddelen af deres føde, det er sådan hårde ting. Og der har de altså både nogle gode tænder, men i virkeligheden også en utrolig kraftig sådan kæbemuskulatur til at knuse det. Mm. Og så er det også en interessant fisk. Nu ved jeg ikke, vi skal se, om det er en han eller en hund, når vi åbner den lige om lidt. Men hannerne, altså det er sådan, at de, når hunderne får æg, og ligger, altså, så ligger hunden på bunden i sådan nærmest sådan en lille rede, ikke en fuglerede, men sådan en lille fordybning på bunden. Okay. Og så er det altså hannen, der har til opgave at vogte æggene. Så han ligger dernede og ser sur ud med åben mund og forsvarer dem mod, hvis der skulle komme en torsk eller en rødfisk eller en anden havkat måske, og skulle have lyst til at få sig et måltid. Ej, hvor sjovt, at de gør det. Ja, det er en rigtig sjov fisk. Men vi kan prøve at kigge ind i den og se, om vi kan finde noget spændende. Hvordan ser man, om det er en han eller en hund? Ja, men altså, man ser, om den har... om den har ovarier, eller om den har testes. Okay. Hannerne har testes, og ovarierne, det der æggene ligger i. Okay. Nu er det ikke, fordi jeg har så meget erfaring med at kigge i sådan en her. Men man kan se, det her, det er en hund. Det her, det svarer simpelthen... Ja, det svarer til rovnen, det her. Og så er der så her, der har vi så leveren. Det er jo også, altså, på en havkat, og på alle fisk faktisk, så er leveren, at den giver et rigtig godt billede af, hvor sund fisken den er. Okay. Og hvis den har en stor og fed lever, jamen så har den fået masser af mad. Men hvis nu det er en gammel og syg fisk, der ikke får nok at spise, så vil man se, at leveren, den ser ikke lidt så sund ud. Er den der en sund en? Ja, det ser umiddelbart meget normalt ud, vil jeg sige. Den er ikke sådan kæmpestor. Spiser du selv fisk? Ja, det gør jeg. 2 gange om ugen, som de anbefaler. Det prøver jeg på. Hvad for en fisk kan du bedst lide? Min yndlingsfisk er helt klart helleflyndret. Og det er sådan en god fisk. Den er, synes jeg, lige tanden bedre end de andre. Ja, det er den også. Tusind tak, Julius. Hvor var det spændende. Selv tak. Det var smadret hyggeligt. Nu vil jeg give dig hånd, fordi du har... Nej, det er så okay. Det er okay. Tusind tak. Kankak. Ja. Så må vi slippe bort. Pasta der røger op på. Der siger man der er pasta og spaghetti der oppe, der er ligesom på... Det er der kan i sin kokon. Nu skal jeg sammen med sådan en gang, når min... Så ammer der så er nu, når ammer der så er med. Og kan slå over ned. Der er så mange lise sømme. Der er ammer der ud til sin også. Ej. Der er jo en lise sømme. Så skal jeg gøre det her. Ja. Er det sødt, Emma? Ej. Men ikke. Og ryster slå. Ja, sådan. Oi. Hvad er det? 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 Okay. Ikke så bare. Emma, jeg synes, så. Der er mod dig så grøntsagssæt, jeg har sagt sådan her ud. Det skal du da. Nu gør jeg sjov. Yes. Pasta i kukkun. Er det så også i kukkun? Der er jo ikke imen nok ved, inden det er en grøn. Der er imen sin nabbe, men du slutter til det. Okay. Så er det så, sig som at bruge mig på det. Det er så mange død. Ja. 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 Ja.
Bingortitelerifik er det sikkert billigt i lige som at sørge for. Bingortitelerifimme at der var ret igen om mod besøgter Else Løvstrøm er lige at tage vidt til at gøre for at bedre nærligt i lige som at besøge til mod at andre damer sød. Else, det gik så ret. Hvordan? Er det sikkert billigt i lige som at besøge kan der sukke som at andre damer. Det synes jeg bliver nok bare det så. Synes jeg om at andre damer besøger til jo nu net en gang så synes jeg bliver nok bare det samme er det sikkert. Der var alle rådligt. Der er mamma, der går sin bitjæs om sin nærmeste sandet, at han retter på. Amma så sådan til at se ud, der så du MC med Elisa Nads retter på. Amma rejet. Amma lukker alle rådligt, eller er hvad den besøgende retter på. Der går det så MC med Elisa Nads retter med ikke sådan noget bare sagt på. I det når der er noget bare sagt til. Der var nu nærmest var mere ret til der. Hvis jeg også noget bare sagt på, at vi var til det som alle sammen rækse med sig. Det er så imod på MC med alle sammen har trækt. Der er mamma, der går bivort, bygge sig andre nisser, og lægge sig ud til, at der er vagt om, at gøre dem af sig, at man siger sig fint nisser, og børnene sig til, at det går til der rækse til nisser, nødt af nisser sig til, når han bliver af trækt løbet nok på, det er sivt om. Der er bættet, der var, det er sådan en, så er det med at sige, at der er forrættet. Amma, nu nok på, hvis den er, der er bygge sig forrættet, amma bygger til dem, ammel uma sene biwart tinissa minut tamamat tesa takwa am eqqarsaati aluit nakutiinittussaawo ammalu ilisimasanik katersisussaalluni e tak eqqortinniarluit nunan tamalaani isimaqatilis taasut taapinga yoattut taava e uma susilli asiingiyaarnissaat taal pingortita avatangiisillu amma nakutiisussaawagut pissutigaluit soorlu assersuutigalu Sondagsvarp er der jo sultne i marpo i mening og alvor på der er jo rappierne. Da man ømmer sig til kanten om andet, synes jeg til at du sagde imma ømmer sig til andet gælder også alt. Der var imma am imma kiet til noget lappet imma lunde til at noget lappet. Am den ømmer sig til kanten synes jeg til at du er nappo. Da man går det så at der var kun ikke kusine så am malo. Nel nærtende så besøger vi pengene sådan. Ilisimas taku kikkun atornerartarpan. Taakku atis atornerartarpan aalakkersivisunut. Taakku apisassiisartuugamik. Taava aamma aalisartunit. Aammalu sulifissuatilinnun. Tassa nunartami pingaarnertut inuussissarsiutiiva aalisarner. Taama aalisakken tunisassiorfarpor. Aammal kilisaataatileqarpor. Taakkul tassa ilisimasagu paasisagullu atorluartarpaat. Sumiuna aalisarsinnaasut sumiun kilisassinnaasut.
kanu ilinran esumit tapat. Talo asingit sok pesut kanu perakciva. Talo perakluapat sok kilisat atis imau kasut napa. Okay, talo kilisat atis tapat nudangili kami. Talo sok taya kasawapat imakalun ni ilak kasawapat atin. Talo perakut sanu tamas ilisimasat pingangot kaktorisup nunet am aning asaksyon kanu asaktulu am ingatulu ang sanu. Arisak pilluisu pingangotut pasosut tapisik. Tässä siinä suunnallimme uraatisiin nauset tapahtuvat, ammattiliaton nauset, tämäkin nauset, imelun ikiliaton nauset. Pisuutin jälkeen pingaut rahtuin nauma, tämän älsäk kanu ammattiliin nauset, piaraat kanu ammattiliin nauset, täällä kanu kiukan nauset, anna viskassiun nauset, engotsi viskassiun nauset. Tämä on siinä, että pääsin jatakpäivät pisuutin jälkeen uraatisiin nissaa pingaut rahtuin. Programmera der meget andet så ikke lært andet så i mellem de andre lært andet så. Prøv at nævne sådan for lærer det godt. I det skjulte. Wow, gudsen er nogle af mig. Kan du hun? Måske du tager det du kan du? Så der går nemlig pasta lige nu. Kredrasse, i fyggenbogne, siger der. Citron, tomat, forårsløg, dag, viserar, er super godt at søge. Det er persille, sirut og sort søge, der er søge. Gudsande. Hvis er det så vok på det? Ikke at slag ringer og rasse. Nænne er bøst, det er min lille arbejde. Hvad må vi have den? Bøst, det er der, hvor vi sænger, ikke var? Der. I må så passe lige op til de sanger. Kom om mig. Kan jeg ikke gå i sig? Ja. Mamma? Er du dum, eller er du dum, Rik? Oi! Gør mig. Hovsa. Ja, unge da. Prøv at ryse op på dig, Rassi. Hvorfor prøver jeg nu? Mamma, I skal ikke have sig. I giver jo ikke lagt bedt. Facebook-kibergruppen er på et like-up, I lager dig et lup. I gav vi nyt, I lytter søt næste serie.